Goddag og velkommen til Vemskolen. I dag skal vi kigge på, hvordan vi uploader en ny firmware. Firmwaren er det program, som ligger inde i selve motorstyringen. Grunden til at opdatere selve firmwaren kan være, at der er kommet en ny funktionalitet, man ønsker at benytte sig af. Der kan være nye triggeropsætninger, og der kan være økonomiprogrammer og raceprogrammer og mange andre ting, man kunne ønske sig. Det er meget vigtigt, inden man starter med at opgradere sin motorstyring og pille enten dysestikker af eller sikringen til benzinpumpen og lige sådan med tændingen. Så pil sikringen ud. Det første man gør er at starte Vemstuen, og man skal selvfølgelig have spænding på boksen. Find den menu, der hedder Firmware Update Wizard. Inde i menuen er der flere muligheder, blandt andet hvilken firmware man ønsker at uploade. Her bruger vi 1, 2, 4, og normalt er det wheel speed, og det er en V3 boks, vi har med at gøre. Der er også mulighed for at vælge hvilke føler man har, og der ligger en 300-400 føler man kan vælge imellem, så det skulle være muligt at finde en der passer til ens bil. Når vi har valgt hvilken firmware vi ønsker at uploade, trykker vi Next, og Vemstuen vil nu begynde at uploade firmwaren. Det skal også siges, at det er vigtigt, at man har forbindelse til internettet, da Vemstuen henter alle sine data fra internettet. Det tager cirka 3 minutter at lægge en ny firmware i, så vi lader den køre lidt. Når firmwaren er uploadet, så verificerer vi, at det vi har lagt i rent faktisk også er kommet i, for at undgå fejl, at der ikke skal gå noget galt. Når vi er færdige med at verificere firmwaren, lægger vi config-filen i. Det er sådan, at Vemstuen har taget et billede af den config-fil, der var i, inden man begyndte at lægge firmwaren i, og den bliver så automatisk lagt i nu her. Og hvis der er nogle fejl, så vil de blive vist nu her. Der kan godt være, hvis man har en gammel config-opsætning, og man lægger en ny firmware i, kan der godt blive nogle fejl, og det skal man så lige tjekke og have rettet de fejl, der kan være opstået der. Nu er firmwaren lagt i, og config-filen er lagt i. Nu kan vi montere sikringerne, eller relæerne, eller stikken, eller hvad man har pillet af, så vi kan få testet om det hele virker som det skal. Det var slut på Vemskolen med upload af firmware. Jeg håber du fik lidt ud af det, og håber vi ses igen.